en ting er at sige at nu, nu kigger vi bagud på alle de cases der har været og sådan noget men hvordan bærer jeg ellers ad med at dele viden i i gruppen min? jeg er med på at jeg er kun 10 mm. derfor kan der stadigvæk godt ske meget som man skal man skal holde styr på vidensmæssigt ja, det er sindssygt svært ja. Vi har ikke nødvendigvis en god løsning andet end vi er opmærksom på, at det er svært. Jeg perspektiverer det en lille smule til, hvordan processer generelt fungerer, hvor at øh, processer har generelt tre svagheder. Øh, den ene er, at du ved ikke, at den findes. Den anden er, at det er for svært at finde frem til den proces. Den tredje er, at du tror, du kan den, men du ved ikke, at den lige er blevet opdateret. Det er de tre gange, vi, vi begår fejl, når det kommer til processer. Og det er lidt det samme scenarie med alt viden. Der er scenarier, hvor folk øh, tror, de ved præcis, hvad der er det bedste, hvis en kundes konto bliver lukket. Men så kan der sidde tre andre personer, der har været med til en Facebook-kursus, som fandt ud af, at der er en anden måde, der nu er nemmere at håndtere det på. Og skulle opdatere folk omkring det, fungerer her dårligt. Altså, det er så svært, fordi nogle gange sidder det rigtig, rigtig, rigtig godt fast, hvordan de plejer at gøre at øh, når de skal øh, svinge ud på motorvejen, så skal de kigge sig i bagspejlet og sidespejlet og blink og så skal de skifte gear osv. Og, og hvis du så lige pludselig kommer og siger, nå, øh, det har vi lavet om. Vi kan jo se det på øh, at skifte, øh, at du skal blive, blive i øh, højre bane på motorvejen. Nej, det er stadigvæk folk, der ikke har forstået, og du skal blinke, når du skal overhale øh, eller skifte bane på, på motorvejen. Sådan noget. Det er så svært at procesopdatere eller adfærdsopdatere. Jeg bruger noget tid på at snakke med folk, når der kommer en situation af, at vi skal gøre det, med at simpelthen bare sige, jeg tror ikke, en mail er nok her. Der er nogle ting, hvor du, du kan ikke bare sende en mail ud, de kommer ikke til at kunne huske det. Så der prøver vi i stedet at have en struktur omkring virksomheden, som giver plads til at kunne opdatere de her processer. Og i vores tilfælde er det så øh, fredagsoplæg, som øh, hver fredag mødes vi 8.30, spiser noget morgenmad, og så er der nogen, der holder et oplæg. Og det giver øh, øvelsen af at samle viden og formidle viden og øh, tale foran folk osv. Så det har nogle andre fordele også. Men det vi også gør der er, at hvis der er nogle key-processer, som skal opdateres altså noget ny viden, som er ekstremt relevant eller lignende, så ryger det lige ind der så får man lige 5, 10, 15 minutter til at holde et oplæg øh, og snakke med folk om det og sidde og debattere det. Fordi der er lige dobbelt så god chance for, at det sidder fast, når vi har brugt noget tid på det sammen, alle sammen. Vi kunne også have sendt en mail ud om, at nu skal man altså huske at lave den her ændring. Det virker bare virkelig dårligt. Og det andet er heller ikke perfekt. Altså det, der er stadigvæk masser af fejl. Procesændringer er en kæmpe pain in the ass. Og jeg har ikke en god løsning på det. Men tid investeret i og fortælle om det, og, og snakke om det, og visualisere det, er givet så godt tilbage. Altså helt vildt. Det er en sværere opgave at opdatere viden, end det er bare at lære ny viden til folk. Det, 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 du har helt ret, altså aflæring er, det er med svært. Og øh, der er også meget større chance for, at de fejl, der så sker, er værre, fordi du har ikke en hel organisation, som ikke ved, hvad de skal gøre, fordi der er sådan en naturlig stopgrænse, der siger, Ho, jeg har ikke set det her skilt før, jeg holder lige ind til siden og ringer til min kørelærer og siger, hvad er det lige, det her betyder? Øh, det vil være den sådan naturlige, jeg har ikke fået den her viden. Problemet er, hvis de tror, at de har fået den viden, og det nu betyder noget helt andet, så bliver det farligt, og så løber virksomheden helt confident i hver sin retning. Og det er bare et problem. Ligesom også der har haft kørekort i mange år. Ja, ja, ja. ja. <laughs> Så det er det, aflæring, ja, man kan næsten ikke bruge for meget tid på det. Det er så svært.